Altså, hvilke overvejelser jeg gør mig personligt som journalist, når jeg skal sidde og vurdere kilder og newsfeeds og den slags osv., det er et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Fordi man kan sige, det står sådan set i grundbogen på side 1, at man skal være meget, meget skarp på, hvor det kommer fra, hvem der er afsenderen på det. Men jeg tror måske, vi er blevet mere opmærksomme på det. I hele den her diskussion, ikke mindst i forbindelse med valgkampen i USA i 2016, da vi begynder at tale rigtig meget om fake news, der tror jeg, vi bliver mere opmærksomme, det gør jeg i hvert fald selv på, hvad er det egentlig, vi sender ud her? Hvor kommer det fra? Hvilke kilder er der? Helt konkret for mig selv, vil jeg sige, i min dagligdag, vi har mange filtre, kan man sige, så det bliver hurtigt opdaget. Men jeg er blevet mere bevidst om i hvert fald, at der kan være en fornuft i at lige ringe op en ekstra gang, lige eftertjekke en kilde, lige spørge lidt kritisk ind til at sige, hvor har du egentlig det tal fra? Kan det virkelig passe? Det der med at bruge sin sunde fornuft lige en ekstra gang, det kan simpelthen ikke skade at lige eftertjekke tingene, for at finde ud af, om der kunne være nogle faldgrupper, om der er et eller andet, som er lidt mærkeligt, eller en anomali, et eller andet lidt mystisk. Og hvis man har den følelse, så er der ofte et eller andet at komme efter. Og så skader det jo ikke at tjekke noget efter, fordi så bliver man også mere tryg. Det vil være frygteligt at sidde og have den fornemmelse, og ikke have reageret på den, og så efterfølgende finde ud af, at man har begået en fejl. Så jeg tror, hele den her diskussion om fake news har gjort for mig personligt i hvert fald, at jeg er blevet mere opmærksom på, hvem der afsender på produkterne, og jeg er også blevet mere opmærksom på, at vi skal deklarere, hvor tingene kommer fra.